Ja, vi skal prøve at tegne en cylinder, og det er en cylinder, der skal ligne den, jeg har her på skitsen, med et rumfang på 62,83 og en højde på 5 og en cirkel i bunden, der har en radius på 2 og et fladeareal på 12,57. Men inden at vi kan begynde på det, så skal vi lige gøre GeoGebra klar til 3D-tegning. Så først trækker jeg lige tegnefladen lidt herover. Så går jeg op i dette ikon og fjerner selve koordinatsystemet. Jeg går op i de tre prikker, og nu kan jeg vælge 3D-grafik. Så kan jeg gøre lidt mere plads. Nu trykker jeg på feltet herinde med 3D-grafikken og på det her ikon. Og på denne her, fordi nu kan jeg vælge at slette koordinatsystemet. Men jeg vil gerne have gitteret frem igen, så jeg trykker på gitteret. Jeg skal starte med at lave bunden, og det er en cirkel med radius 2. Så jeg går over i tegnefeltet herover, vælger cirkelværktøj ud fra centrum og radius, og det kunne være her. Og radius skal være 2. Sådan. Nu kunne man se, at den kom til at sidde lidt skævt, og jeg kunne godt tænke mig, at den er herinde. Så jeg må have flyttet den lidt, og det gøres forholdsvis nemt. Jeg fjerner det igen, og så går jeg i redigeringspilen, trækker det hele lidt herover. Jeg prøver at lave en ny cirkel, som for eksempel der, og skriver 2. Sådan, kom den da lidt tættere. Det er fint nok. Nu skal jeg jo have lavet en højde på den her bund, fordi som man ser i cylinderen, så har jeg jo en cirkel i bunden, og jeg har en cirkel i toppen, og så er der en højdeforskel imellem de to på 5. Så det gør jeg. Jeg trykker herover i mit 3D-tegnefelt og trykker på pyramiden. Nu vælger jeg udtræk. Det betyder, at her der bliver bunden løftet. En kopi af bunden bliver løftet, så det bliver en rummelig figur. Jeg trykker på cirklen, og jeg kan jo se, at der skal være en højdeforskel på 5. Så det skriver jeg her. Højdeforskel på 5. Og så blev den tegnet, ligesom vi gerne vil have den. Nu trykker jeg på redigeringspilen, og så går jeg over i 2D-tegnefeltet her. Fordi jeg vil gerne have lavet min radius, og derfor vælger jeg punktet på cirkelperiferien her. Jeg vælger at forbinde centrum og punktet på cirkelperiferien med et linjestykke, og jeg går i redigeringspilen og siger, at det punkt B behøver jeg ikke at kunne se, så jeg gør det usynligt ved at trykke her. H. Det er jo radius. Jeg klikker med to fingre, så kommer jeg i indstillinger, og i stedet for navnet her, så kan jeg vælge værdi, og så har vi værdien 2. Så kan jeg dreje cirklen, hvis det var det, jeg ville. Så ja, det er fint. Jeg vælger nu, og det ser ikke så godt ud. Jeg kan lige så godt få den her over. Sådan her. Jeg vælger nu lige at her flytte lidt på radius, så jeg bedre kan se det. Der. Og nu skal jeg have arealet af cirklen, så jeg trykker herover i mit 2D-tegnefelt, trykker på vinkelikonet, og vælger areal, og så trykker jeg på cirklen, og nu står der her, at cirklen er 12,57. Så går jeg herover i mit
cylinder tegnefelt, trykker bare et eller andet sted, og så vælger jeg at trykke herop, hvor der nu står der også CM i anden, det er arealet, men jeg kan vælge rumfanget, og jeg trykker på den, ja, og jeg skal lige finde min redigeringspil, så kan jeg hive lidt her, og hive lidt her, så kan jeg bedre se, hvad det er, jeg har med at gøre. Sådan her. Nu kan man jo se, at her har jeg en cylinder. Rumfanget, det er 62,83, og arealet af cirklen i bunden er 12,57, med en cirkel med radius 2. Det har vi her. Og jeg vil lige tage også gerne have højden skrevet ind. Det kan man ikke rigtig få ind her, men så er der et andet trick. Jeg går herop i ABC, og så vælger jeg tekst, og så trykker jeg herover i sted, og så skriver jeg sådan set bare 5 mellemrum centimeter, okay, og jeg vælger redigeringspilen flyt, og så kan jeg jo bare sætte den lige, hvor den skal være. Den skal være der, og så er cylinderen tegnet.